I dag besøger vi Kaj Favrskov Sørensen i hans hyggelige stue her i Kildehusene, som er en nyere bebyggelse tæt på fjorden. Kaj, du virker jo ikke særlig gammel. Du er frisk og rørig og i godt humør. Må jeg være så fri at spørge dig om, hvor gammel du er? Og vil du så ikke fortælle os, hvor du er født, og lidt om din familiemæssige baggrund? Jo, det vil jeg naturligvis. Jeg er født i 1930, så jeg er 82 år. Og jeg er født i København, døbt i Brønshøj Kirke, opvokset i en baggård inde i Goddersgade. Og desværre døde min mor, da jeg var 6 år. Så kun ved hjælp af mine bedsteforældre, farmor og farfar, fik jeg en udmærket opvækst som barn. Først flyttede de ind til København, men senere flyttede jeg med dem ned i Karise, hvor de havde deres hus nede. Og efter min far så nogle år efter fandt så en ny kvinde, jeg blev gift med hende, så flyttede jeg så hjem til min far og min nye mor. Og de boede i Vedbæk. Og der boede jeg så indtil jeg skulle være soldat i 1950. Hvad lavede din far? Min far var ansat ved de danske statsbaner. Havde tidligere været løjtnant i det danske hær ved Ballonparken. Og han var faktisk ballonskipper, om jeg så må sige. Og dengang betjente forsvaret sig jo af balloner til observering for artilleriskydningen og til andre gøremål. Og meget pudsigt, så har han verdensrekorden i at krydse Øresund i friballon, fordi der er aldrig nogen, der har taget så lang tid for, som det gjorde for ham. 6 timer. Det var lang tid for det. Men det job, han havde inde i DSB, det gav ham visse rettigheder under krigen, gjorde det ikke? Jo, fordi han var ansat på Vedbæk station og på billetkontoret. Og det var sådan, at der var nogle bygningsmæssige muligheder. Der var 2 tunneller ind under jernbanen over til perronen på den anden side, og den ene var helt blokeret. Den blev slet ikke brugt og var helt afskærmet. Og den var ideel til mange af frihedsbevægelsens gøremål, såsom flygtningetransport og videre. Og det var min far involveret i. Han havde jo som DSB-mand tilladelse til at færdes ude i spærretiden, fordi han skulle kunne komme hjem til sit hus, når han ikke havde tjeneste på stationen. Og det gjorde han havde, og deltog så i forskellige gøremål med blandt andet flygtninge. Som jøder til Sverige? Ja. Fint. Nu er du jo en stor dreng under krigen. Havde du også noget illegalt arbejde? Ja, det kan man ikke helt sige på den måde. Jeg var jo spejder og har været det lige siden jeg var en knægt på en 11 år. Og i slutningen af krigen havde vi jo uniformsforbud og måtte ikke bære spejderuniform. Så en gang om ugen sad vi nede hos en dame, der var i Danske Kvinders Beredskab, og nullede avispapir til madrasser. Madrasser, som blev fremstillet, hvis der skulle opstå evakueringssituationer eller andet. Og der havde vi så spejderuniformen med i tasken, når vi kørte derned. Så tog vi den på ned hos hende, og så sad vi og nullede aviser. Og det udartede sig senere til, da krigen sluttede. Den sluttede jo i 45, der var jeg 15 år. Så vi var sådan nogle halvstore knægte der, og havde så stadigvæk nogle opgaver, hvor vi hjalp Danske Kvinders Beredskab på den central, hvor de indsamlede værnemager. Og der havde vi så visse jobs for at hjælpe damerne, der lavede mad til alle de mennesker, der var. Så det var sådan lidt okay. En gang imellem, så måtte jeg under krigen ud af sengen om natten, fordi der kom en fremmed person, der skulle sove i min seng, fordi ja, det skulle han altså. Så blev du smidt ud? Ja, så måtte jeg ind og finde soveposen, og jeg lægge på gulvet. Men det var helt i sin orden. Så du har sådan set været med, ja, det har du.
Du gik jo i skole og tog en realeksamen som 16-årig, men hvordan var skolegangen dengang? Var der nogle fag, du sådan var særlig begejstret for? Jeg havde sådan en dygtig historielærerinde, og hun gav mig stor interesse for historie. Ja. Og så havde jeg også en god regnlærer. Det betød jo meget. Og vi havde med regning og matematik, og det har jo ligesom været mit felt hele livet. Det har været økonomi og kunne finde ud af, at 2 og 2 er lige med 4, ikke? Og at 2 er mere end 1. Og det lærte vi grundigt hos Max Hansen, hed han. Og var en skrap fyr, men han var god til at lære fra sig. Ja, det er en god ting at have med i bagagen, når man har et job, man virkelig, eller et fag, man virkelig har brændt for, Ja. kan jeg forstå. Nu ligger Vedbæk jo ikke så langt fra København, men du boede deroppe, mærkede I meget til krigen dengang? Nej, det gjorde vi sådan set ikke. Altså, havnen var på et tidspunkt jo lukket for beboerne af tyskerne. Men min morfar, der var smedemester i byen, han havde speciel adgang til at komme ned og reparere fiskernes både. Men ellers så mærkede vi sådan set ikke. Kun når vi kom ind til København, så kunne vi jo godt. Men det skete jo yderst sjældent, at man kom til København. Det var ikke sådan, at nyhederne sivede op fra København til Vedbæk, eller hvad? Jo, det kom jo ud, altså om ikke andet så ved illegale blade. Ja. Og det var jo spændende, fordi de blev udvekslet. Jeg udvekslede med min historielærerinde sammen med min far og hende, ikke? Og de udvekslede blade. Og så, jeg havde mit dynamolygte, når jeg kørte hjem, fordi så var der ikke nogen, der kunne se, at jeg havde sådan nogen på mig. Men det gav jo sådan også et specielt forhold til historielærerinden. Ja, selvfølgelig. Der er noget med, da du skulle konfirmeres. Det er jo en stor fest i en ung mands tilværelse, og det krævede fint tøj. Men hvordan klarede man det i rationeringstider? Jamen, der var ikke til at købe tøj. Altså mit konfirmationstøj, det var min farfars diplomatbukser, og jeg tror nok, det var min fars smokingjakke, der blev syet om. Og naboen havde en frakke, der også kunne syes om, så jeg fik en frakke. Og en filthat fik jeg. Man kunne i Skodsborg Hatfabrik, der kunne man få sådan noget, enten gjort større eller mindre. Og jeg fik også en blød hat, ikke? Så jeg havde sådan det normale, men det var gammelt tøj alt sammen, der var syet om. Ja, der var noget med, at man kunne vende frakker, hvordan man så bare sad med det. Ja, man var ekspert i det. Det var ligesom på cykler, ikke? Der var jo ikke noget, der hed dæk. Man havde først dækslapper, siden det med faste ringe på af bøgetræ. Men det var pudsigt og interessant at tænke tilbage på, men var måske lidt belastende dengang det gik for sig. Ikke? Men vi mærkede ikke meget til krigen oppe i Vedbæk, det gjorde vi ikke. Det var jo ude på landet, om jeg så må sige. Du talte også om, at noget af det her konfirmationstøj var af selvuld. Ja, det var det for noget? Jo, fordi jeg fik et sæt undertøj, nyt undertøj, og det var 100% selvuld. Og det gnavede jo, som jeg ved ikke hvad, det rev og kradsede, men det var, hvad man kunne få. Hvad er det lavet af sådan noget? Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad det var lavet af. Det er jeg ikke klar over. Gamle klude og træmasse eller papirmasse, eller jeg ved ikke rigtig, hvad det blev fremstillet af. Ja. Men det var sådan noget gråt noget. Det var ikke hvidt undertøj. Det var sådan gråmeleret noget. Og lidt trist og kedeligt. Ja, men i det mindste var det nyt, ikke? Det var det, man havde. Der var ikke noget at gøre. Nej, man kunne ikke få andet. Du er jo også spejder, og det var du ved med at være, indtil du blev indkaldt til militæret. Ja. Siden lavede du så en fædrepatrulje. Ja, det er her. Det? Vi har jo boet, før vi kom til Jyllinge her, har vi boet 37 år i Stenløse. Og der er vores børn jo vokset op. Og da jeg har været spejder, så skulle de selvfølgelig også være spejder. Og det gjorde jo så, at spejdertroppen, spejderlivet der, var jo, forældrene hjalp meget til med forskellige gøremål. Blandt andet med avisindsamling for at skabe økonomisk baggrund for ungerne.
Og det gjorde, at forældrene fik sådan et godt sammenhold. Og der fandt man så ud af, at skulle vi ikke lave sådan en fædrepatrulje? For vi havde været på familielejr med alle ungerne og mand og kone og lægge telter og kokkerere og ud og løbe sammen med ungerne i skoven. Og det synes vi jo, vi genoplevede vores gamle spejdertid. Og så synes vi skulle lave sådan en patrulje. Og det gjorde vi så med stort held. Og den har nu eksisteret i 41-20 år, og vi mødes første fredag i hver måned. Og har et fantastisk sammenhold der. Og vores koner har en pigepatrulje, og de har på lige fod på samme måde mødes en gang om måneden. Og det har de også gjort i 41 år. Så det er jo helt enestående, at det kunne lade sig gøre. Absolut imponerende. Så gik du så ud af skolen og kom vel i lære. Men hvem besluttede, hvad du skulle beskæftige dig med efter skolen? Dengang var det jo ikke alle, der fik indflydelse på, at de skulle videreuddannes til, eller var det? Nej, det var sådan set. Min far, der var ansat ved DSB, har altid været en meget flittig mand. Så i sin fritid, der førte han regnskab for 3 brugsforeninger. Og et andelsbageri oven i købet, så det var ikke så let. Og så kom der revision inden fra FDB en gang om året. Og så var det der, hvor jeg var tæt på min realeksamen. Og så kom der en mand ud inden fra FDB. Han hed jo et Kruse Madsen, ja, fordi han blev så min senere chef. Så sad ham og min far og snakkede om, hvad søren jeg skulle være, ikke, og hvad jeg havde lyst til. Og så sagde han, lad ham komme ind til os, ikke? Og jeg aner ikke, hvad det drejede sig om, vel? Men jeg drog derind, der havde mit eksamensbevis. Og de havde jo deres afdelinger ude i Njalsgade, ude på Amager. Og jeg kom hjem med en lærerkontrakt i hånden. Sådan foregik det. Mm-hmm. Fordi det var ligesom, jamen det synes min far, det var en god idé. Ikke? Det lå i kortene simpelthen? Ja, og det har vist sig også at være en god idé. Ja. Jeg har i hvert fald haft stor tilfredshed med den branche hele mit liv. Men det blev lidt afbrudt, fordi du blev indkaldt som soldat, og det var så lige efter krigen. Hvordan var det? Ja, jeg var udlært. Jeg var 3 år på FDB's revisionskontor, hvor som kontorelev på gammeldags facon gik på handelsskole og så videre. Og lige da jeg var udlært, så søgte jeg ind til militæret for at få det overstået hurtigst muligt. Så jeg kom ind før end jeg ellers. Man kunne søge om at komme ind før. Og der var brug for alt, hvad der kunne gå og kravle dengang. Så jeg blev så soldat i 1950. 11. november kl. 11 stillede vi på havnen over på Bornholm, Rønne, hvor vi skulle være i 2 måneder. Jeg var udtaget til intendanturkorpset, fordi jeg så havde en eller anden forudsætninger for at komme til intendanturen, fordi den regnskabsmæssige baggrund og så videre. Og det gjorde, at der var jeg så et godt års tid, og var på grund af en ny herreordning så heldig, at det sidste halvår var jeg løjtnant. Og fordi jeg var der på rekrutskolen, var jeg uheldig at blive nummer 1. Fordi jeg var den eneste, der havde bogføringsopgaven rigtig. Og fordi jeg blev nummer 1 i bogføring, så blev jeg også nummer 1 i opførsel og alt muligt andet. Ikke? Det hele rettede sig derefter. Så jeg blev udskrevet som nummer 1 på holdet. Ja, og der var ikke noget at vælge. Jeg skulle selvfølgelig på næste skole, og den varede så en 3-4 måneder, blev så udnævnt til løjtnant, og det var jo super. Det hele overstået på et år, så var jeg fri som fuglen igen. Ja, det var jo nemt. Ja. Du slap jo også så mange ubehagelige ting på en rekrutskole, kan jeg så næsten forstå. Jo, på Bornholm oplevede vi de her 2 måneders jordtjeneste, ikke? Som vi kaldte det for. Vi skulle jo prøve at lære at stå ret og falde ned og falde ud i åen i Blykopå. Den har vi jo prøvet på alle lederkanter, og den er fandme koldt der i november-december måned, ikke? Men vi overlevede det alle sammen, og jo mere man fortæller om soldatertiden, jo mere spændende bliver den jo, ikke?
Ja, Man husker det bedre og bedre, ikke? Ja, Og der er efterhånden ikke nogen, der tror på det mere. Vel? Nej, det bliver sjældent dårligere med gentagelsen i hvert fald. Men det var en udmærket tid. Ja. Udmærket tid. Mm-hmm. Det var det. Og derefter, da du blev hjemsendt, så kom du ind i et revisionsfirma? Ja, jeg var så heldig at blive ansat i Centralanstalten for Revision. For jeg havde en bekendt, der også var ansat derinde, og han gik så op til sin chef og sagde, hør, jeg kender en, som der godt kunne tænke sig at komme herind, ikke? Eller hvad han nu sagde. Og så gik så et par måneders tid, så blev jeg ringet op, jamen jeg kunne komme til en samtale hos chefen, han hed Frans Brun dengang. Ikke? Og jamen, jeg drog så hjem med en aftale om ansættelse. Og der var jeg så en 3 års tid, tror jeg det var. Og jeg gik så på Handelshøjskolen, fordi man skulle jo læse og gå hele vejen igennem og arbejde om dagen og læse om aftenen. Og jeg var også glad for at være der, men desværre dumpede jeg til første del med et brag. Fordi der var som regel ikke tid til at gå på skole, fordi vi havde så travlt. Og så sagde chefen til mig, nu skal du bare høre, hvis du nu er flittig at læse hele sommeren, så går det nok, fordi til vinter får du ikke tid til at gå på skole. Det er jo for travlt til, ikke? Det var en udmelding, der ville noget, vil jeg sige. Så tænkte jeg, det skal han sgu ikke bestemme, så søgte jeg andre grænsgange. Og så kom jeg over i skotøjsbranchen. Ja. Og jeg kom derfra. Jo, det er korrekt. Ja, 10 år. Ja, jeg blev ansat som bogholder i et firma, der hed M.O. Andersen, lå ude i Vandløse. Og de solgte tilbehørsartikler til skotøjsfabrikation. Og jeg havde en fabrik, der lavede skolæster. Skolæsterne bygger man skoene over. Og Greyhound-gummi, der var det eneste, man kunne bruge dengang, havde M.O. Andersen ene forhandling af fra fabrikken, der lavede det. Og en træhælefabrik, der lavede hæle til damesko, havde vi meget tæt samarbejde med. Og jamen, jeg var der i en halvsnes år og oplevede, at vi opkøbte nogle virksomheder og oplevede sidst den vanskelighed, der er i at lægge virksomheder sammen. Men da jeg havde været der en halvsnes år, så synes jeg, nu begyndte jeg at kede mig, for nu var der ikke rigtigt. Det hele gik jo det gik i olie, ikke? Og der skulle nogle nye udfordringer til, så jeg kvæg en bekendt, der var højt på strå inde i Danske Shell. Så sagde han til mig en dag, han boede også oppe i Vedbæk, og mine forældre kendte især hans mor. Tante Karen gik hun jo for sådan i folkemunde, ikke? Og så siger han, var det ikke noget for dig at komme ind hos os? Ikke? Ja, siger det. Jo, du skulle komme ind og snakke med os en dag. Og det gjorde jeg så, og så blev jeg så ansat i bogholderiet som leder af hovedbogholderiet. Og det var også en meget spændende virksomhed. Jeg havde en fantastisk høj moral over for deres personale. Og der var kun det, at det var jo en stor international koncern. Og Danske Shell var jo en del deraf, så man sagde altid, at man bestemte selv, hvad man skulle eller ikke skulle. Men det hele kom jo som forslag fra London, ikke? Og der stod altid nede for neden, og så træder det i kraft på torsdag, ikke? Så der var ikke meget sådan. Men det var et interessant år, jeg var der, og det jeg udførte, jeg lavede et kartotekskort til brug for benzinstationer på deres regnskab med tankbestyrende og benzinregnskab. Og det var det, jeg nåede at lave på et helt år. Nå, ja. Og så, jeg trives ikke derinde, fordi der var ikke rigtig nogen udfoldelsesmuligheder. Og det gjorde så fik jeg så pludselig kvæg en ven, jeg havde, der var autoriseret revisor, han sagde, ved du hvad, du bliver mere og mere grå i ansigtet af at gå. Du skal sgu ud og prøve noget andet. Og ved du hvad, tag og skriv et par ord op til Københavns Tømmerhandel, der lå oppe i Frederikssund dengang. For de har brug for en regnskabschef.
Og så inden jeg havde set mig om, så fik jeg tilbudt stillingen der. Og der var jeg så i 10 år. Og det var jo også spændende. Det var en spændende branche. Det var nu byggebranchen, jeg gør med. Jeg havde været i revision og i skotøj og en lille smule i oliebranchen. Nu kom jeg så i byggebranchen. Og det var en spændende branche, en vanskelig og farlig branche at være i. Det har vi jo set også her nu, hvor det går op og ned for bygherrerne. Ikke? Ja, konjunkturerne, de svinger meget voldsomt. Ja, det er noget, der gør ondt, ikke? Så man skal være... Det var med at holde tungen lige i munden, når man skulle give kreditter og så videre, ikke? Men det var en rigtig spændende tid. Og da jeg havde været der en halv snes år, så havde jeg ligesom også fået alt på skinner der. Det hele, der kørte, og jeg havde lavet budgetsystemer. Og det begyndte jeg også sådan at... Ja, så får man uro på sig. Havde lavet sådan en standardkontoplan og standardbudgetsystem, som jeg rejste rundt i tømmerhandlerforeningerne og holdt foredrag om sammen med tømmerhandlerforeningens revisor. Og vi sad en aften på et hotelværelse, efter vi havde haft sådan en seance. Og så siger jeg, at det kunne egentlig være interessant at prøve noget nyt. På det tidspunkt var jeg der 5-46 år. Så hvis jeg skulle skifte igen, så skulle det så være nu. Ikke? Og der gik ikke lang tid, så ringede han, hed Lund Thomsen. Så han, ved du hvad, jeg har en af mine klienter, og de har sgu brug for en finanschef. Ikke? Og du skulle tage og prøve at skrive et brev derind til. Og det gjorde jeg så, og det var hos brødrene Hartmann. Så gik ikke så lang tid, så blev jeg indbudt til en samtale. Og jeg fik at vide, at der var sket forskellige organisatoriske ændringer. Og jeg skulle nok høre nærmere fra dem, men stillingen ville blive opslået i dagspressen. Og så kunne jeg søge på lige fod med alle andre. Og det var så også okay. Og så skete der faktisk ikke mere. Og jeg gik jo og ventede på. Og der skete ikke noget. Der gik næsten et halvt år. Og jeg havde helt opgivet det. Så pludselig blev jeg ringet op af den ene direktør, der præsenterede sig og sagde, ja, så vil vi godt have, at du kommer til møde her på tirsdag, eller nu, når det var, så vi kan snakke videre. Og så levede jeg jo helt op igen, og jeg tøffede jo ud til møde der. Og det viste sig jo, det var jo en international virksomhed, meget spændende, dansk ejet 100%, og med afdelinger rundt omkring på jordkloden. Så der forlangs jo en del sprogkundskab, og jeg var jo ikke nogen ekspert i. Jeg havde min skoleuddannelse, men havde ellers ikke sådan brugt sprog. Og det gjorde mig opmærksom på, at jeg var jo ikke så velbevandret. Og så sagde direktøren, så må du skulle se at få det lært, ikke? Og vi har her et forslag til en ansættelseskontrakt. Så jeg drog hjem i hånden med en ansættelseskontrakt, og vi begyndte helt på færre vilkår med hinanden. Og det var så indledningen på 30 års bekendtskab, arbejde for den koncern. Jamen, det lyder rigtig spændende. Jeg siger tak, fordi du ville være med og fortælle os lidt om det her. Og så vil vi senere tale om alt det, der skete i det meget spændende firma, du kom ind i. Brødrene Hartmann er en dansk ejet virksomhed inden for papirbranchen. De producerer æggebakker på basis af genbrugspapir. Det vil sige gamle aviser, ugeblade, og især ikke mindst alle de aviser og ugeblade, der ikke bliver solgt, aftager man fra bladkompagniet som råvarer. Brødrene Hartmann fremstiller som sagt æggebakker i meget stor stil, og de fremstiller også maskiner til at
fremstille æggebangerne af. Maskiner, det er meget store formemaskiner og tørre ovnsaggregater og trykmaskiner og automatiske pakkemaskiner og med transportbånd imellem de forskellige processer. Og de har så efterhånden fabrikker forskellige steder rundt på jordkloden, og har ikke mindst licensfabrikker rundt omkring på jordkloden. Det var sådan, at sagde vi sådan lidt stolte måske, at hvis der var for langt ud til, at det kunne betale sig at fragte vores egne produktioner derud, så etablerede vi en licensfabrik, der så fik lov til at lave ægbakkerne. Men det var også sådan, at hvis de fortrød og ikke ville lave ægbakker mere, så skulle de tilbyde Hartmann-maskinerne igen. Fordi vi havde jo mange patenter kørende på vores maskineri. Patenter, der var anmeldt over hele jordkloden. Så, men foruden det havde man også på et senere tidspunkt investeret man i en papirfabrik. En dansk papirfabrik, der havde trange kår, og hvor branchen mente, at det var en opgave for Hartmann at få fabrikken på fode igen, hvilket også skete. Hvad var det for en papirfabrik? Den hed Skjern Papirfabrik, ja. Og den lavede en karton, hvor man laver det indvendige i toiletruller. Man kalder det i fagsprog en hylse, og den laves af sådan et stykke papir, der er betegnet som pap. Og det kører man det produceres i kæmpe ruller, og så skæres det op i sådan skiver, man kan bruge til som basis for at rulle det op på de her rør, som toiletpapiret, som de hedder tissuefabrikker, at de producerer deres toiletpapir og hustøjningspapir. Og Skjern Papirfabrik eksporterer produktet over hele Europa. Der findes ingen fabrikker i Danmark på daværende tidspunkt, der aftog noget af det papir. Det var alt sammen til eksport. Du var også involveret i opkøb af fabrikker, og det var endda så langt borte som i Sydamerika. Kan du fortælle lidt om det? Ja, jeg jeg tror, det var sidst omkring 1980, der var jeg sendt ud på en opgave i Argentina for at skulle forhandle om at overtage en licensfabrik. Og jeg var sammen med nogle medarbejdere fra ØK, som også vi havde samarbejdet med ude i Sydamerika. Og det var en meget spændende opgave og helt fremmedartet at komme til. Så langt væk har jeg aldrig været før. Men der blev ikke noget ud af selve handlen lige på stedet. Der gik så først nogle år før, at vi overtog fabrikken derude. Men det var ligesom, den første indsats for at få aktiviteter derude. Og i Brasilien, hvor vi havde haft nogle aktiviteter sammen med ØK, var jeg så også på besøg, og senere har Hartmann også overtaget fabrikken. Det var 2 meget spændende opgaver, så meget fremmedarbejdende.